Hej. Her har vi så vores lille fine Copella-hus til 3 høns. Huset her det er lavet af genbrugsplast. Det betyder, at vi har faktisk en virkelig god følelse ved at bruge det her hus. Fordi det er genbrugsplast, så man er også miljøbevidst. Og hønsene har det rigtig godt. Hvis vi prøver at åbne ned til vores hus her, så har vi har vand med i huset her. En sidepind til hønen at sidde i. Og hønen går ind i redekassen her, ligger ægget. Og så kan vi meget nemt samle vores æg her. Vi har også en renselue her, vi kan åbne, hvis vi skal ind og rense vores redekasse. Redekassen er også lavet i genbrugsplast. Det er et meget enkelt system, og vi har vores vandkopper herover, hvor man ligesom kan hønnen vipper og kan drikke. Til huset medfølger også foder. Her har vi vores lille fodertrue, som man fylder foder i her, som også er lavet i genbrugsplast. Det samme er, hvis man ønsker at have lidt mere vand til rådighed, kan man bruge en vandtank her, som også er genbrugsplast. Huset har et lille hjul her i front, som man kan flytte på, når man skal flytte det. Løfter man det simpelthen op, og så kan man flytte positionen på hjulet i 2 holdere. Og så er det ligesom at køre med en trillebør. Meget flot lille hønsehus.